skrald, Sandra. Fuck, er det? Nej. Nej. Mona. Hold op! Nu! Gå nu væk. Au! Au! Piver. Momba ved. Tak for det gik. Tak for mad. Det er små bander fed. Vand jeg altså ikke med. Sidste runde chance. Det er sjovt. Skat, vis sig, hvad du duer til. Må komme en ordentlig bøver. Jeg gør det ikke sådan. Nej, så lad mig gøre det, du gør. Nej! Helt nede fra bunden af. Kom så. Nej, Nå, tøsdreng. kan jeg ikke. Tøsdreng. Nu stopper du. Opfør som voksen menneske. Jeg kan godt se, hvad du sidder og kaster flyt på. Ja, du sidder og hiver mig i dækkerne. Det kan man også, når man er 84. Nå, Kunne du bare sende mig fifi? Det er så meget til hvad i. Nej. Og pandbrød. Jeg gør det der. Og så direkte i hovedet. Ja, hun svinger dem. Men lige lidt. Og jeg smutter på skuldrene. Vi vinder kryds. Vi vinder kryds. Det håber jeg sgu da ikke, du kan på silikonbryster. nu stopper I kraftedeme. Så. Slut. Rut finale. Vi prøver på dig først. Du bliver først 80. Ja, tak. Tak for lort. Kan jeg lige få en cigaretter ind af jer? Det gør jeg næste rum, men det er ikke nogen penge. Ej, undskyld, jeg har bare ikke lige på skål. Det var sygt, at det Ja. er rigtig Gør det med at filme. Hold op, mor. De er fede spasser. Skal jeg finde dig nu? Og nu må du bestemme dig. Fede eller spasser? Nu må du bestemme. Anton! Ej! Ja, det er god. Anton på frit! Ad, nu ned på brysterne. Hvorfor skal jeg rages ind i det? Sofa. Linse, hold nu op. Linse. Du er ikke med. Nå nej. Nej, jeg gjorde sådan her. Så rønne op og gøre det idiot. Ej, nu stopper I kraftedeme. Ej, hvor hunde bliver glad for alt det mad, på vi tager op på jorden. Hvad, hunde? Hvem vil have noget dressing? Krydder ansigtet. Nå, men. Så er ikke så meget. De sidder og kaster med mad. Det er resten Alle sammen. af dækket. Ja, ja. Nej. Det er meget sjovt, at I er med på øjen. Ja. Når du kan stå og snakke lidt sammen. Du skal bare afsted bare køre videre. Står din far derude. Ah, Står vi derude ved ham? Så kommer to nye dæk, så. hvorfor fanden kørte du ikke forbi ham og vinkede til ham? Ja. Hvad havde jeg gjort? Stephanie! Sådan er det, når man bliver med at filme. Så er du blevet filmet. Korrekt. Hvad så, Sylvie? Nu vil jeg snakke om mig. Du har kraftedeme, der har tabt dig. Nej, Jo, nej. jo. Det har jeg ikke. Du har været lidt mere fed. Lidt mere fed.